Velkommen til. Det her er den første film ud af 2 små filmklip, som knytter sig til den undervisning, vi har på tema 1, som omhandler etiske problemstillinger i sygeplejeprofessionen. Det her det er knyttet til faget sygepleje, og derfor så har vi valgt at tage fat i en sygeplejeteoretiker eller filosof, som hedder Kaj Martensen. Man kunne også have valgt en hvilken som helst anden sygeplejeteoretiker eller filosof, men vi har altså valgt Kaj Martensen, fordi at hun beskæftiger sig rigtig meget med etik i sygeplejen. Det, som vi kommer til i den her film, det er at kigge på nogle af de centrale begreber i hendes omsorgsteori, filosofi, med fokus på det etiske i sygeplejen. Vi kommer til at snakke om hende og hendes forfatterskab, og så ud over etikken, så kommer vi også til at kigge på nogle af de andre centrale begreber, som hun bruger i hendes teori. På det første slide her, der handler det om Kaj Martensen. Hun er en af de mest skrivende i Norge om sygeplejens natur. Hun er kendt i Skandinavien og rigtig meget brugt på de danske sygeplejerskeuddannelser, og hun har haft en stor betydning for udviklingen af sygeplejen. Hun adskiller sig fra andre teorier ved, at man kan sige, at hun er sådan mere filosofisk, fænomenologisk tilgang, og derfor er der også nogen, som ikke kalder hendes tanker om omsorg en teori, de kalder den en filosofi. Jeg vil måske kalde begge dele her i løbet af filmen. Nogle gange kalder jeg det filosofi, nogle gange kalder jeg det en teori. Som I kan se på slidet her, så er hun uddannet sygeplejerske og psykiatrisk sygeplejerske, men ud over det, så har hun utrolig stor viden fra andre fag. Hun har en bachelorgrad i psykologi og en doktorgrad i både filosofi og historie. Hun arbejder som professor nu, og hun er som sagt kendt for hendes omsorgsteori filosofi. Herover i den venstre side af det store billede, der vil vi tage fat i hendes forfatterskab, de grundlæggende antagelser og nogle af de mest brugte begreber, hun har. Hele den her fremlæggelse, det er jo selvfølgelig, kan man sige, min fortolkning af Kaj Martensen. I kan sagtens læse det og få noget helt andet ud af det, og der er som sådan ikke noget rigtigt og forkert, og man kan sige sådan, en sygeplejefilosofi som hendes, den udvikler sig hele tiden på en. Hver gang man læser hende, så finder man noget nyt. Men det her, det er altså nogle af de grundlæggende begreber omkring hende og hendes forfatterskab, som vi skal starte med at kigge på. Kaj Martensen, hun har skrevet et væld af bøger og et væld af artikler. Jeg har valgt nogle af de centrale ud her, som er nogle af de mest brugte og nogle af de mest kendte. Hvis man skal kigge på hele hendes forfatterskab, så har det været præget af en rigtig skarp afstandtagen fra det positivistiske, altså den naturvidenskabelige tilgang af virkeligheden og erkendelsen, som hun synes præger vores samfund og også vores sundhedsvæsen og vores sygepleje alt for meget. Hun repræsenterer ligesom en alternativ omsorgsteori, og hendes inspirationskilder gennem tiden har været filosofer som Heidegger og teologen Løgstrup. Hvis vi så skal gå videre til at kigge på, hvad siger Kaj Martensen så sygepleje er? Jamen hun siger, at sygepleje det er omsorg. Og omsorg, det udgør ikke kun sygeplejens værdigrundlag, det er simpelthen en fundamental forudsætning for vores liv. Og det, som det her, det kalder man ontologisk grundforståelse, det bygger simpelthen på Løgstrups tænkning, som den senere del af Kaj Martensens forfatterskab meget bygger på. Hun siger, at i professionelle sammenhænge, der kræver den her omsorg uddannelse og træning. Vi er afhængige af hinanden, og den her afhængighed, den kræver et svar. Omsorg det er et relationelt begreb, og det beskriver den enes svar på den andens afhængighed. Man kan altså sige, det ontologiske, den måde Kaj Martensen kigger på verden, og den måde vi er til stede i verden på, det er, at vi er alle sammen afhængige af hinanden. Og det får en betydning i omsorgen. Og som Kaj Martensen vil sige, jamen sygepleje det er omsorg. Men hun deler det også lidt op. Kaj Martensen er ikke en teoretiker, som er kendt for, hvad kan man sige, at hendes teori sådan kan kategoriseres eller sættes på en formel. Men hun kigger alligevel på omsorg ud fra 3 forskellige aspekter. Hun kigger på det i forhold til det relationelle, det moralske og det praktiske. Men det er meget svært at skille dem op på den måde. I princippet kan man sige, at de rigtig meget er vævet sammen. Vi starter med det relationelle i omsorg, altså det relationelle begreb, så snakker Kaj Martensen om det, der hedder generaliseret gensidighed. Det beskriver forholdet mellem 2 mennesker,
men hvor det handler om at give. Altså det vil sige, at sygeplejersken forventer ikke at få noget tilbage i den her generaliserede gensidighed. Det består af en gensidig fællesskab og solidaritet, og det beskriver Karl Marx handler om, at vi forstår den anden situation ud fra, at vi har nogle fælles erfaringer. De fælles erfaringer, de kunne for eksempel være baseret på dagligdags aktiviteter, det kunne være normer, regler, behov, men at vi altså har en fælles verden, og ud fra den, så har vi en eller anden fælles forståelse og solidaritet. I forhold til moralske, som er den vi uddyber i nummer 2 film, fordi det meget handler om etikken, så handler det moralsk om, hvordan man burde gøre, og hvordan man burde handle i forhold til omsorgsaspektet. Karl Marx siger, at forholdet mellem mennesker det er præget af magt og afhængighed. Og moralen den spiller en rigtig vigtig rolle i forhold til, hvordan man forvalter magten, og hvordan man forvalter afhængigheden. Så det er altså vigtigt, at vi har en moralsk ansvarlig magtanvendelse. Altså vi har ansvaret for den svage. Og her der er det sådan nogle begreber som næstekærlighed og den etiske fordring. Men det kommer vi til at uddybe meget mere i film nummer 2. Man kan sige, at afhængighed er ikke for Karl Marx et negativt begreb. Det er et positivt begreb, at vi er afhængige af hinanden. Hvis vi så kigger på det praktiske, så kan man sige, at Karl Marx siger også, at omsorg er altid en praktisk handling. Og vores omsorgshandlinger, de vokser ud af den konkrete situation, som vi står i. Og det handler rigtig meget om sansning. Det handler om at tyde og sanse den anden, altså at kunne udtrykke det indtryk, man får. Altså at jeg får et indtryk, og så jeg ligesom udtrykker det indtryk, eller svarer på det. Det kan være for eksempel blot ved at lægge hånden på den anden, det kan være en mimik, det kan være håndelag, det kan være rigtig mange ting. Og i den her praktiske omsorgshandling, der bliver det faglige skøn rigtig, rigtig vigtigt. Så man kan sige, at det er ligesom kernen og hele starten i de første bøger, den måde Karl Marx omtaler omsorg på, det er det relationelle, det praktiske og det moralske aspekt. Men på den måde er de svært at skille ad, fordi de ligesom er vævet sammen. Hvis vi skal prøve at kigge på nogle af de centrale begreber, som måske ikke direkte kun hører til etikken, men som generelt er brugt rigtig meget i Karl Marx' teori, og som udspringer af de her 3, så handler det om, den var her, for eksempel den moralske ansvarlige magtanvendelse, altså den praktiske del. Og der taler Karl Marx rigtig meget om, eller er fortaler for, svag paternalisme. Man skal passe på, at den omsorg, vi udøver, den ikke bliver, og jeg har prøvet her at tegne det på sådan et kontinuum, hvor at vi i den ene grøft har den formynderiske omsorg. Det vil sige, at det er den paternalistiske. Vi ved i vores iver, med al den viden, vi har fået inde på skolebænken, hvad der er bedst for patienten. Vi tager over, og vi ordner det, og vi, kan man sige, er paternalistiske. Det er os, der har magten. Over i den helt anden grøft, der ligger den sentimentale omsorg. Det vil sige, at vi kommer faktisk i vores medfølelse med patienten, kommer vi til at føle det, patienten føler. Vi kan ikke sætte os ud over den her indlevelse, og det bliver derfor, patienten får fuldstændig autonomi, og vores faglighed og vores menneskelige samspil kommer slet ikke til udtryk. Karl Marx er fortaler for noget, som kan man sige ligger midt imellem, som hun kalder svag paternalisme. Det vil sige, at vi skal bevare respekten for patientens autonomi, men samtidig har vi også en viden og nogle faglige kundskaber. Og man kan sige, at i og med, at vi udøver den magt, vi så har over patienten, der bunder det hele tiden i, at vi gør det til den patientens bedste. At vi formår at sætte os ind i den anden sted. Og det kommer vi til at snakke mere om senere. Så svag paternalisme er et af de centrale begreber, også i Karl Marx' omsorgsfilosofi. En af de næste ting, som hun også taler rigtig meget om, det er det der med sansningen og sanse. Og Karl Marx bruger sådan en metafor i forhold til øjnene. Hun snakker om det registrerende øje, det sansende øje og det dobbelte øje. Og det dobbelte øje, det kalder hun også det hjerteligt deltagende øje, og hun bruger faktisk også et ord, der hedder personorienteret professionalitet. Hvis vi kigger på det registrerende øje,
så siger Karl Marx, det er det øje, som systematiserer og klassificerer. I modsætning til det sansende øje, hvor vi ligesom prøver at forholde os åbent og opfattende. Og det er rigtig nemt at glide fra det sansende øje over i det registrerende øje. Og når vi gør det, siger Karl Marx, så reducerer vi mennesket til et objekt. Vi kigger på det med videnskab og teknologi, og vi ser ikke sygdommen med mennesket. Karl Marx siger ikke, at vi ikke skal bruge det registrerende øje. Hun siger bare, at vi må ikke glide over i kun at bruge det registrerende øje. Så derfor taler hun om det dobbelte øje. Altså vi skal prøve at sanse og forstå og registrere og klassificere. For Karl Marx erkender, at vi har brug for klassificering. Folk skal have en diagnose, og vi har regler og retningslinjer at forholde os til. Men spørgsmålet er, hvor meget det må fylde i vores sygepleje til patienten, hvis det er meningen, vi skal se mennesket og ikke sygdommen. Det er nogle af de ting, Karl Marx stiller spørgsmålstegn ved. Et af de sidste centrale begreber, hun også bruger, er det faglige skøn. Altså, det faglige skøn, det handler rigtig meget om sansning, eller man kan sige, det handler om to ting. Det ene, det er sansningen, den følsomme åbenhed. Vi ser en appel fra den anden, og vi er åbne for den andens historie, altså den syge. Samtidig med bruger vi også vores faglige viden og vores forforståelse til at handle til patientens bedste. Og Martinsen siger, at det vi kan opøve os i, det er den her sansning. At åbne vores sanser og lytte og røre og se og ligesom være åben og være nysgerrig over for den livshistorie, der ligger bag. Det er ikke nok. Man skal også have den faglige viden og kunden og forforståelse, man har med sig. Og deri, der ligger man det faglige skøn og skønne ud fra de to ting, hvad er det bedste i den her situation. Det første her, det var den første film, introduktion til Karl Martinsen, hendes omsorgsfilosofi, de centrale begreber, og så har jeg hævet nogle andre vigtige begreber eller definitioner ned, som bliver brugt i Karl Martinsens teori.